Bønderne fra landsbyen er på vej til arbejde i majsmarkerne. De dyrker i fællesskab den jord, de fik ved revolutionen i 1949. Før revolutionen hørte det meste af jorden til godserne, og bønderne måtte betale urimelige afgifter for at leje jord. Slog høsten fejl, kunne bønderne ikke betale afgifterne og var tvunget til at tigge. Mange døde af sult. De rige godsejere havde lejesoldater til at opretholde ro og orden. Overalt i Kina voksede utilfredsheden. Under ledelse af det kommunistiske parti rejste store dele af folket sig og befriede sig fra undertrykkerne. På landet overtog bønderne godserne og delte jorden imellem sig. I byerne overtog arbejderne fabrikkerne og smed de udenlandske handelskompagnier ud. I 1949 blev den kinesiske folkerepublik oprettet. Kina er i dag et socialistisk land. Solen står op klokken 5, og så begynder arbejdet her i landsbyens stenhuggeri. Hejseværket bringer de rå sten ned fra bjergene. Stenene skal bruges til de nye huse, som er ved at blive bygget nede i landsbyen. Før revolutionen måtte stenhuggerne arbejde for godsejeren til en dagløn, som de dårligt kunne leve af. I nogle tilfælde blev manden nødt til at sælge kone og børn. Nu er der ingen, der bliver udbyttet mere. Bønderne har sluttet sig sammen i et landsbyfællesskab, hvor de selv vælger deres ledere. Nogle af lederne er medlem af det kommunistiske parti. Lederne planlægger og fordeler arbejdet, og de deltager i arbejdet på lige fod med de andre bønder. Når stenene er hugget til, bliver de kørt ned til byggepladsen i landsbyen. De fleste af de nye huse er bygget, men der mangler stadig nogen.
Tidligere boede folk i små grotter, som var gravet ind i lervæggen. Men de store regnskyl, som forekommer i Nordkina, kunne få grotterne til at skride sammen. Nu bygger man solide stenhuse i stedet for. Kridtstregen på endevæggen viser, hvor loftet skal være. Før revolutionen var det almindeligt, at man boede mere end 10 mennesker sammen i hver grotte, for man skulle af med en høj husleje til godsejeren. De nye huse er større. Der bor som regel ikke mere end 4-5 mennesker i dem, og huslejen er lav. Det er dyrt at lave stenhuse, men nu har landsbyen besluttet, at ville have råd til at bygge gode boliger til alle. Udgifterne dækkes af en fælles kasse. Mao Zedong, formand for Kinas kommunistiske parti, sagde i 1955: Samfundets rigdom skabes af arbejderne, bønderne og de arbejdende intellektuelle. Hvis de tager skæbnen i deres egen hånd, hvis de følger en marxistisk-leninistisk linje, og hvis de deltager aktivt i løsningen af problemer, vil der ingen vanskeligheder findes i verden, som de ikke kan overvinde. Der er middagspause i landsbyen. Det er for varmt til at arbejde. Temperaturen er nær de 40 grader her om sommeren. Nogle slapper af, andre går hen og køber ind. Landsbyen driver 3 forretninger. En købmandsforretning, en forretning med tøj og en boghandel. Og har ismanden. Børnene spiller bordtennis foran skolen. Det er en underskole, hvor de går 5 år. Bagefter kommer de i realskole i en nærliggende by. De mindre børn kan komme i vuggestue og børnehave, men mange små børn bliver passet af deres bedsteforældre, for i de fleste familier bor flere generationer sammen. De gamle er med til at arbejde, så længe de synes, de kan klare det. Kvinderne går så dårligt, fordi deres fødder blev snørret, da de var børn. Som regel er der også de gamle, som laver mad.
Den mest almindelige ret er nudler med grøntsager. Når man er alene om at passe sin jord, har man ikke tid til meget andet end det. Det er næsten umuligt at få råd til landbrugsmaskiner eller få tid til at bygge sig et nyt hus. Lige efter befrielsen arbejdede de hver for sig på deres egen private jord. Men det kunne ikke betale sig. Nu har de slået markerne sammen og ejer dem kollektivt. Udbyttet af jorden er 6-7 gange så stort som for 25 år siden, og overskuddet vokser stadig. Det, at de ejer jorden kollektivt, betyder, at de kan planlægge arbejdet bedre end før. Nu kan man sige, der er brug for så mange til markarbejde. De andre tager sig af husbyggeri eller forbedrer terrasserne. Terrasserne skal afstives med sten, ellers bryder de sammen, når de voldsomme regnskyl sætter ind. Alle stenene er hugget i hånden og lagt med hånden. Man bruger dynamit til at sprænge klippen, men ellers har man ingen tekniske hjælpemidler. Arbejdslønnen bestemmes i nogen grad af, hvor hårdt arbejdet er. Arbejdet her ligger forholdsvis højt i løn. I det socialistiske samfund yder man efter evne og lønnes efter indsats. Vand har altid været et stort problem. Enten var der tørke, eller også var der oversvømmelse. Bønderne fortalte, at i tørkeperioderne kunne man blive nødt til at gå 10 km efter vand. Det var godsejerne, der havde brøndene. En spand vand kunne koste en halv dagløn for en bonde. Når tørken satte ind, vidste bønderne, at afgrøderne ville visne, og det betød hungersnød om vinteren. Nu har man klaret en del af problemerne ved at dæmme floderne op og bygge store kanalsystemer. Så store opgaver kan en enkelt landsby ikke klare. De løses af Folkekommunen, som er en sammenslutning af 20-30 landsbyer. En bonde, som var med til at bygge kunstvandingsanlægget, fortalte: I begyndelsen var der mange, som ikke troede, det kunne lade sig gøre. Vi havde jo kun de redskaber, vi brugte i marken. Så holdt vi møder for at blive enige. Vi studerede formand Mao, som skriver, at vi må støtte os på egen indsats og hårdt arbejde. Vi diskuterede, hvad det betød i vores situation. På den måde blev vi enige. Vi valgte en ledelse, og så gik vi i gang. Der kom mænd og kvinder fra alle landsbyerne. Vi var 30.000 i alt. Det tog os 5 år at bygge hovedkanalerne.
Markerne er ved at blive gjort klar til risudplantning. Vandingsanlægget har gjort det muligt at dyrke ris. Der er ikke så mange rismarker endnu, men det er målet i fremtiden at dyrke ris i hele området, for risen har et højt næringsindhold og giver stort udbytte på et lille areal. Bønderne laver forsøg med gødning. De forskellige marker skal have forskellige blandinger. Man bruger mest naturgødning fra mennesker og dyr og blander den med planterester. Der bruges også kunstgødning, som kommer fra en fabrik i nærheden. Om få år kan der fremstilles så meget kunstgødning, at hele amtets behov kan dækkes. Et amt består af flere folkekommuner. Der bor omkring 200.000 mennesker i et amt. Fra statens side planlægger man, at hvert amt med tiden skal kunne forsyne sig selv med de mest nødvendige produkter. Ikke bare kunstgødning, men også cement og landbrugsmaskiner. Der er kul og jern mange steder i Kina. Derfor er det muligt at lægge meget af industrien ud på landet. Varerne skal produceres der, hvor de skal bruges. Et af de ledende partimedlemmer fra amtet fortæller. Folkekommunerne producerer korn og grøntsager til byen. Tidligere kunne de ikke forsyne sig selv. Nu kan de både forsyne sig selv og bidrage til staten ved at sælge produkterne. Men vi mangler endnu meget. For eksempel er kvaliteten af vores produkter ikke så høj. Landbrugets mekanisering er utilstrækkelig, og der skal laves meget vandbygningsarbejde. Meget jord er stadig i fare i tørkeperioderne. I bjergene giver sandjorden ikke så god høst. Levestandarden er ikke ret høj sammenlignet med jeres land. De gammeldags redskaber skal efterhånden erstattes med maskiner. Men når I ved, hvordan det var før befrielsen, der havde man ingen okser, men måtte trække ploven selv. Når vi anvender princippet om at støtte sig på egen indsats og arbejde hårdt, kan vi opbygge vores land. Vi har viljen. Når I besøger os igen, er det måske svært at finde mennesker, der arbejder med de gamle redskaber. Det er ikke ligegyldigt, hvad der dyrkes og hvor meget der dyrkes. Der er en statsplanlægning, som fastsætter, at i år vil staten aftage så og så meget hvede og så og så meget ris. Den bestemte mængde korn sælger landsbyen til staten, og på den måde får landsbyen sine penge. Disse penge deles i 3 portioner. En del går til investeringer og fællesudgifter, f.eks. køb af en lastbil,
eller til udgifter til skole og klinik. En anden del går til et reservefond i tilfælde af, at høsten skulle slå fejl. Den tredje og største del går til løn. Der er ikke tippelad på lastbilen. Den kører hen under et udspændt reb, og så får man læsset kornet af på taskepladsen. Når tromlerne kører hen over kornet, skilles aksene fra stråene. Lønnen regnes ud i point fra 1 til 10. Man holder møder, hvor hver enkelt står op og siger, hvor mange point han synes, han skal have. Så tager kammeraterne stilling til, om vedkommende har overvurderet sit arbejde eller været for beskeden. Foruden den fysiske indsats tager man hensyn til erfaring, sparsommelighed over for kollektiv ejendom og politisk arbejde. Det vil sige, hvor villig man er til at hjælpe de andre. Når arbejdspointene er fastsat, er der ikke de store forskelle. Det vigtige er, at man giver moralsk støtte til dem, som lever efter princippet om at tjene folket frem for sig selv.
gamle samfund var en kvinde ikke mere værd end en gris. Det var den pris, hun kunne sælges for. Man snørrede pigernes fødder, så de blev unaturligt små, og det var smertefuldt at gå. Hele hendes tilværelse kom til at foregå inden for hjemmets 4 vægge. Nu har kvinder samme rettigheder som mænd. De deltager i politiske møder, og de er med i ledelsen. De organiserer sig i kvindegrupper, for der er stadig vanskeligheder med at gennemføre ligestillingen i praksis. Mange af de unge, som arbejder i landsbyens teglværk, er kommet herud fra de store byer. Hvis de sidder på skolebænk fra de 7 til de 25, og derefter får en betroet stilling, hvordan skulle de så kunne tjene folket, når de aldrig har levet og aldrig har arbejdet sammen med folket? De vil blive en ny overklasse, siger kineserne. Derfor skal de unge arbejde mindst 2-3 år på landet eller på fabrikker, inden de får en højere uddannelse. En af de unge fortæller: Jeg hedder Liu Wang. Jeg er 20 år og kommer fra Peking. Jeg kom herud for 2 år siden. I begyndelsen savnede jeg familien og livet i byen. Jeg brød mig ikke om det simple liv her på landet. Jeg følte mig alt for klog til at arbejde som bonde og tænkte, hvad kan jeg dog lære af bønderne? Da jeg kom hertil, vidste jeg ingenting om produktion og kunne ikke engang lave mad. Men bønderne tog sig godt af mig. De er ikke selviske, og de tænker på fællesskabet, før de tænker på sig selv. Og jeg har endnu meget at lære. Vi er mange herude fra byen. Vi bruger det, vi har lært i skolen. Jeg var med til at lægge elektricitet ind i teglværket. Vi hjælper også de gamle med at læse. Det var bønderne, der gennemførte revolutionen, og vi kan lære af dem, hvordan vi skal føre revolutionen videre. Alle skal være med til at opbygge et socialistisk land. Men det kan vi ikke gøre, uden at kende hinandens liv. Ja, jeg vil godt læse videre til elektrotekniker. Det er folk her i landsbyen, der afgør det. Hvis der er mere brug for mig her, så bliver jeg boende. På muren har de skrevet: Længe leve Kinas kommunistiske parti.
Jeg hedder Ma Dongxian. Jeg er 63 år gammel. Jeg bor her i landsbyen i et hus med 3 værelser, som vi flyttede ind i for 10 år siden. Der er 7 medlemmer i min familie. Før befrielsen var vi 3 brødre og min mor. Far døde tidligt. Vi 3 brødre arbejdede for godsejeren. Vi lejede jord af ham og måtte betale med en del af høsten. Hvis vi ikke fik høst på grund af tørke, kunne vi ikke betale godsejeren. Så ville han ikke leje jord til os mere. Mine 2 brødre flyttede til Shanxi-provinsen. Min mor og jeg blev i landsbyen. Så blev vi besat af japanerne. De tog min mor til fange og førte hende ind til byen og gav hende tortur. Jeg var løbet væk om dagen og kom først hjem om natten. Så hørte jeg, at hun var taget til fange. Jeg tog ind for at lede efter hende. Jeg solgte alt, hvad vi ejede og købte hende fri fra fængslet. Så havde vi heller ingen mad mere. Vi måtte spise kartoffelskralder og avner. Før befrielsen i 49 var der ingen i familien, der kunne læse og skrive. Vi kendte heller ikke uret. Efter befrielsen blev vi også befriet kulturelt. Vi lærte at læse. Min søn har gået på universitetet. Jeg taler tit til mine børnebørn om det gamle samfund. I skal høre godt efter, formand Mao, og ikke glemme revolutionen. I lever godt, fint tøj, skole og rigelig mad. Glem ikke, at 2/3 af verdens folk stadig lever, som vi gjorde i det gamle samfund. Jeg har halvdags arbejde nu. Jeg passer svin og får 800 arbejdspoint om året. Sommetider arbejder jeg også i marken, for vi mangler endnu meget arbejde, både for Kina og for verdensrevolutionen. Det er Jean Pings far. Han er bonde og landbrugstekniker. Han har aldrig gået i skole. Jean Ping er 3,5 år. Hun har en lillebror og en storesøster. Hendes mor er husmor og arbejder i marken, når der er travlt. Familien har sparet sammen til en cykel, en radio, en symaskine og et ur, og kan desuden sætte 1/3 af deres løn i banken. Familien er sikret socialt på mange måder. Den er sikret mad, tøj, bolig, arbejde, uddannelse og lægehjælp. Den tryghed, den kinesiske familie har i dag, skyldes ikke, at Kina er blevet et rigt land, for det er stadig et fattigt land, set med vore øjne. Men at man i Kina har et samfundssystem, som kan og vil fordele goderne ligeligt.